Hallo? Er du okay? Er du okay? For de 5 indlæsninger er det nu tid til at løbe ud og hente mobiltelefonen på alarmeret. Når du ringer 112, så er det vigtigt, at du fortæller, hvor du er henne, hvad der er sket. Altså, at vi har en drukneulykke med hjertestop. Samtidig med, at du alarmerer, henter du en hjertestarter, hvis du har en lige i nærheden. I det tilfælde har jeg ikke nogen hjertestarter lige i nærheden, og jeg fortsætter derfor min hjerte-lungeredning, så snart jeg har alarmeret. Gerne med en højttalerfunktion, imens jeg alarmerer. Har du ikke en mobiltelefon i nærheden, når du starter med din hjerte-lungeredning, så er det nu her, efter et minuts hjerte-lungeredning, at du i stedet rejser dig for at løbe ud og finde telefonen og komme tilbage med den, samtidig med at du får alarmeret. Har du en hjertestarter i nærheden, er det selvfølgelig vigtigt, at vi også bruger den på barnet, når vi har hjertestop. Hvis vi skal bruge hjertestarteren på en barn, så gør vi det således. Hvis personen er barn, børnepatient. Fjern alt tøj fra barnets overkrop og elektroder til huden. Påsæt elektroder på barnets ryg og bryst, som vist på billedet. Træk elektroderne på. Alle væk. Der analyseres. Alle væk. Analyser hjerterytmen. Fødes er anbefalet. Alle væk. Alle væk. Der stødes. Fødes afgivet. Opbegyndt hjerte-lungeredning.